Når du deltar i messen på søndager, kan du lægge mærke til, hvordan messen er delt ind i to deler. I den første delen lytter vi til Guds ord. Da hører vi læsninger fra det gamle og det nye testamentet. Vi rejser os op, når vi lytter til evangeliet, og vi hører os en preken, hvor Guds ord bliver forklart for os. Og så, i andre del, går vi til alteret og fejrer nattverd og tager imod Jesu legeme og blod. Men netop det, at vi gør dette hver eneste gang vi fejrer messen, og hver eneste søndag specielt, at vi lytter til Guds ord og tager imod nattverd, det viser os, hvor vigtig den hellige skrift, hvor vigtig Bibelen er for os. Vi tror som katolikker selvfølgelig, at vi mottar Jesus på en speciel måde, når vi mottar nattverd, men vi tror også, at vi mottar Gud, at vi mottar Jesus, når vi lytter til hans ord. For hans ord kan forvandle os. Når vi læser i Bibelen, når vi læser i den hellige skrift, så kan de ordene, som står der, forvandle os. Derfor er Bibelen så vigtig for os.